Lunetin Niking var sødt til at om at løse samler sølig, en nok domik er jo nok der sødt derfor. Er jo alt hvad du er det kunne med at du Niking var sødt til at der er Seksuelle overgreb på børn er fortsat et meget stort problem. Nu peger endnu en rapport på problemets omfang. Spørgsmålet er, om der er brug for flere rapporter, eller om der skal mere handling til for at forebygge, at så mange børn bliver udsat for overgreb. Kan nok i lige der med ret og givet til at give os et sted, at der måske er at beslutte i gjorts i Så lige med sig søgner, at der måske er et er så mange opbet, at der er sin ret opbet i sin nævod. Det er Rulapa, torsdag den 7. maj.